Hey, hvornår? Hvad så? Hvad er du, hvad sker der? Sover du, eller? Jeg er mega træt. Jeg har været her. Det er druesukker. Det er kun druesukker. Er du sikker? Ja, det er bare druesukker. Ja, det sker ikke noget. Bare tage det. Oh my god. Oh my god. Kommer jeg fandme i gang, dreng? Ja. Andreas, kom nu lige. Andreas! Hvad har I lavet, dreng? Andreas! Andreas! Vågn op! Andreas!